Jeanette Ottesen, europamester, ny verdensrekord. Hun kom fantastisk på de sidste 15 meter og fejrer sejren sammen med publikum. Aldrig har de jublet så meget i Jyske Bank-boksen. De sidste 10-15 meter var helt utrolige. Hun slår verdensrekorden, og hun er ny europamester. Og prøv lige at se her, hvordan hun fejrer sejren med publikum. En speciel sang til hende. Lad os lige prøve at se, hvad der skete i den her EM-finale. Højdramatisk var det altså. Op på skamlen, dejlige billeder her. Meget, meget fokuseret Jeanette Ottesen. Kigger på konkurrenter. Man kan se det her spil allerede her, der er i gang. Og så det her utrolige øjeblik, da det går op for hende, at der er mænd med i finalen. Ingen tid til at betænke sig. Og så altså starten her, en meget, meget intensiv første halvdel i løbet. De springer derud af. Jeanette Ottesen tager selvfølgelig kampen op. Og kommer faktisk ikke særlig godt afsted. Måske lidt ryst over de mandlige konkurrenter. Ligger kun 2 og måske 3'er her på vej ned mod vendingen. Men her en nærmest perfekt vending. Man tror næsten ikke sine egne øjne. Så meget som hun får hentet på de sidste 10 meter. Og kaster sig altså lige præcis ind og vinder Europamesterskabet i tørsvømning. Den langsomme gengivelse viser, at Jeanette Ottesen over på bane 3 ikke får den bedste start. Hun ligger vel kun 3'er her på vej ned mod vendingen. Hun hænger virkelig efter, og så kommer hun altså med en fin vending, og specielt den slutspurt, der kommer nu. Med 15 meter tilbage, der accelererede hun. Det er det, hun kan. Det er det, der er hendes kvalitet. Og på de sidste meter kaster hun sig altså ind og kommer ind og vinder dette Europamesterskab. På målfotoet kan vi se Jeanette Ottesen med 10 cm vinder Europamesterskabet på hjemmebane. Jeanette Ottesen, hvordan arrangerer du sådan en titel Europamester i tørsvømning? Ja, men jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er fuldstændig mundlam. Jeg kan næsten ikke trække vejret. Jeg synes, det er større end alt andet. Jeg er helt, jeg har tomt for ord. Her er hun den suveræne europamester i tørsvømning. Hvad kan det ikke blive til, når der kommer vand i Jyske Bank-boksen?